Jeg vil gerne præsentere enhedscirklen til at starte med, og enhedscirklen det er en cirkel, som har centrum i punkt 0,0 i koordinatsystemet. Her er koordinatsystemet, og vi tegner en cirkel, hvor herude vi har y-aksen, x-aksen, undskyld. Og her har vi y-aksen. Og så tegner jeg en streg her fra centrum 0,0 til cirklens periferi. Og det her punkt, der ligger herude, det kalder man retningspunktet, og det betegner man som PV. Og så har vi altså en vinkel her, som jeg skriver, hvor jeg skriver V. Og cosinus til den her vinkel, det er x-koordinaten til retningspunktet V. Og det er altså stregen her, hvor vi skriver cos til V. Og sinus til den her vinkel, det er y-koordinaten til retningspunktet PV. I en retvinklet trekant gælder følgende, at cosinus til V er lig med den hoslæggende katete divideret med hypotenusen. Sinus til V er lig med den modstående katete divideret med hypotenusen. Og tangens til V er det samme som den modstående katete divideret med den hoslæggende katete. Det vil jeg nu bevise. Jeg starter derfor med at tegne min x-akse og min y-akse. Jeg tegner nu min enhedscirkel, og jeg har allerede min koordinatsystem med min x-akse og min y-akse. Godt. Ud fra den, der laver jeg så en retvinklet trekant. Og jeg forlænger lige her. Godt. Her der har vi så vores trekant ABC. Og ud fra punktet P her, tegner jeg så trekanten, så jeg har den APQ. Jeg kan se, at de to trekanter er ensvinklede, da de har vinklen A til fælles og den rette vinkel til fælles. Derfor må vinklen B også være den samme. Jeg har nu opdelt de to indtil trekanter og tegnet dem her. Og da vi ved, at P det er retningspunktet for vinklen A, ved vi, at den her side den er altså 1. Siden P og Q kan sammenlignes med siden B og C, det vil sige sinus til vinklen A er divideret med siden A. Siden AQ kan sammenlignes med siden AC, det vil sige cosinus til vinklen A er divideret med B. Siden AP ved ved 1, derfor skriver vi 1. Det kan sammenlignes med siden A og C, eller AB, det vil sige divideret med C. Jeg tager nu vores første bryg, sinus til vinklen A divideret med A, og vores sidste bryg, 1 divideret med C. Og jeg skal nu isolere sinus til vinklen A. Det vi har A i nævneren, skal jeg gange med A, for at få den isoleret. Derfor bliver 1 til A herover. Jeg tager nu vores to sidste brygger, cosinus til vinklen A divideret med B, og bryggen 1 divideret med C. Og for at isolere cosinus til vinklen A, skal jeg gange med B, da vi har B i nævneren. Og igen bliver 1 til B. Vi kan nu se, at vores formler herover passer med her, fordi at den modstående fra A er lille a, som ligger her, og vores C, som hypotenusen, ligger her. Og det samme i cosinus, der har vi den hoslæggende, som er B, lille b, og vores hypotenus igen, som er lille c. Nu har vi altså bevist cosinus til V og sinus til V, så normalt vi kun har bevist tangens. Og til at bevise tangens, så skal vi bruge de formler, vi allerede har fundet ud af her. Sinus til A er lige med A divideret med C, og cosinus til A er lige med B divideret med C. Og
det gør vi på den måde, at vi siger tangens til vinkel A er lige med cosinus sinus til vinkel A divideret med cosinus til vinkel A. Og da vi kan se, at sinus til vinkel A er det samme som A divideret med C, og cosinus til A er lige med B divideret med C, så kan vi altså sige A divideret med C over B divideret med C. Og når vi skal dividere to brøker, så er det det samme som at gange dem, hvor man bare vender tælleren og nævneren op. Så vi kan sige, at A gange C og C gange B. Og her kan vi altså se, at der er to C'er, de går altså ud med hinanden. Så tilbage har vi A over B. Så det vil altså sige, at helt tilbage har vi tangens til A er lige ved A divideret med B. Så skal vi se, om det er rigtigt. Den modstående divideret med modsliggende. A, hvis vi står i vinkel A og kigger på den modstående katete, så er det altså lille a modstående. Hvis vi står i vinkel A og kigger på den modsliggende katete, er det B, og det er altså det samme, som vi har skrevet her. Så hermed er det vist. Så vi laver en lille firkant og farver.